Bo Spillerberg, hvad er det, der lykkes så godt for jer i dag? Jamen, vi får vel afgjort kampen der, som jeg også sagde, halvlejen i den sidste del af første halvleg, hvor vi får trukket fra, ikke? Og så kan man sige, kommer vi hurtigt foran med 8 stykker, ikke? Og de får lov at komme lidt ind igen, men kommer aldrig tæt på, ikke? Så de skal kæmpe meget på deres mål, og i perioder kan de faktisk næsten ikke score, så det er kun, da vi begynder at slappe lidt af og forfalder til at lave fejl, ikke? Og de så får lidt gang i kontrafasen igen. Og så lidt specielt ved den her kamp, måske grøn neglelak. Hvad ligger der bag det? Vi var til et arrangement med nogen, vi har et godt samarbejde, et værested i Kolding, der hedder Gademix. Og der var tema noget neglelak, og jeg stillede op. Så det er noget, du har vundet, eller hvad? Nej, det er det ikke, men de vil gerne prøve at gøre det, altså sagde jeg, hvis de gjorde det, skulle jeg nok spille med det, men det ryger så nok også af i morgen tidlig. Okay, tak skal du have.